Vi har New Yorkerskolen og Lars Skinnerbachs digt I morgen findes systemet igen fra 2004. Tematikken i Lars Skinnerbachs digt handler om ligegyldighed. Ikke som i ligegyldighed, men i at alting er ligeværdigt og har lige meget værdi. Og han mener, at han prøver at komme frem til, at abstraktheder og filosofiske tanker er fuldkommen ligeværdige med normale dagligdags overvejelser, eller om man bare står og funderer over sin kop kaffe eller noget. Det er simpelthen ligegyldigt, det hele. Og måden, som Lars Skinnerbach gør det på, er ved at man kan sige, opbygge sandslotte, og så ødelægge dem igen, sparke dem til smadre. Og Lars Skinnerbachs struktur i det her digt er ret tydelig. Og fra første side til midt anden side, det vil sige omkring her, der er det meget hjemmevandt, så rammen er et hjem. Det er nogle vante rammer, nogle traditioner, nogle vaner og sådan noget, som bliver beskrevet. Og herfra til midten af fjerde side, og tredje side og fjerde side, hertil, der handler det om, der bliver hans digt bliver mere filosofisk og meget mere abstrakt. Og det her er tematikken, den begynder at vise sig, fordi iblandt al den her filosofi og abstrakthed, så bliver det også mere lallende, mere dumt og mere mærkeligt, med mindre mening. Og den sidste halvdel af den sidste side, det er, hvor den belærende far kommer frem. Man kan mærke, selvom at han mener, at ligegyldigheden er gældende, og at alting er ligeværdigt, så er der stadig en skuffelse og en negativitet gennem bagved, som skinner igennem, og specielt her på sidste side. Citat på første side. Jeg deler ikke min smag med andre, kun når det angår smag for personer og andre ligegyldigheder. Åndedræt. Da han tabte sit form, blev han så nærværende i os. Godnat og sov godt. Tak, i lige måde. Og i det her citat ser vi så, hvordan at selv det hjemlige også, fordi det her det er den hjemlige del, hvordan det hjemlige også har den her ligegyldighed, og med at han arbejder meget med, at det er kun med smag for personer og andre ligegyldigheder, og så er det godnat og sov godt og tak i lige måde. Det bliver det her meget hjemmevandte og meget hyggelige ting, vi arbejder også inden for her. Citat fra anden side. Han sneg sig til at se den lovgivende forsamling. Helvedeslyset. Jeg er verden. Jeg er ingen. Og ligesom at det hjemlige scene fra siden før blev malet ligegyldigt og uden rigtig værdi, så bliver det her højlitterære abstrakt det bliver også malet ligegyldigt. For det han siger bagefter, kan du høre om festen fortsætte? Smagen af den fundamentale åndskvalitet, bla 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 bla. Så man kan sige, jeg er verden, jeg er ikke. Ligesom han pointerer, at selvom at han både er højlitterær og kan skrive pisse abstrakt, så er det har det lige så meget mening som det hjemlige, som det stille og roligt. Godnat og sov godt. Tak lige med. Citat, tredje side. Du tænker, det er allerede tænkt, at dværgchimpanser i lingvistisk fangenskab. De lærer sprog med symboler på pegeplader. Solen ind ad vinduet, forfædrene, de rituelle, der blafrer i baghovedet som søvn om morgenen, mens vi drikker kaffe i køkkenet eller kører på vejene i velfærdsørkenen. Kan du køre bil? Og det Skinnerbach prøver at understrege i dette citat er, at hvis du kigger på især, du tænker, det er allerede tænkt af dværgchimpanser, så kunne du vælge at tænke, men det er allerede tænkt af dværgchimpanser. Og så derfor så kunne du lige så godt lade være med at tænke, fordi alt er ligegyldigt, som er tematikken i digtet. Og som vi også ser fra linjen her til linjen her, så Emma, når han skriver solen ind ad vinduet, forfædrene, de rituelle, der blafrer i baghovedet som søvn om morgenen, mens vi drikker kaffe i køkkenet eller kører på vejene i velfærdsørkenen. Kan du køre bil? Jeg undgår helst metaforerne, det går hurtigere. Og her modsiger Lars Skinnerbach sig selv endnu en gang, hvor han emmer af metaforer i de her 4 linjer, men så modsiger sig selv igen ved at sige, jeg undgår helst metaforerne, det går hurtigere, hvilket endnu en gang peger frem mod den tematik, der er med, at alt er ligegyldigt,
ligegyldigt, fordi han bruger en helvedes masse metaforer, men så skriver han, at han helst vil undgå metaforerne. Citat side 3. Fuck. 4. Enhver tanke må medføre en leveregel for at være interessant. Hvad er kriterierne for en god leveregel? Vi tager hul på sommeren og se, de fik bladene igen, træerne. Ræk det ud efter synet, øjnene af de mønter, vi må tale verden med for at være her. Og i citatet, hvor han skriver, enhver tanke må medføre en leveregel for at være interessant, hvad er kriterierne for en god leveregel? Der viser han jo netop den her ligegyldighed med, hvornår er det noget, den rigtige måde at leve på, hvornår er det en god leveregel. Fordi hvis alt er netop ligegyldigt, så må alle leveregler derfor også være ligegyldige, altså lige gode. Det vil sige, at det er ligegyldigt. Og så har vi det næste med, at vi tager hul på sommeren og se, de fik bladene igen, træerne, rækket ud efter syn øjnene af de mønter, vi må tale verden med for at være her. Her der har vi med, at øjnene af de mønter, vi må tale verden med for at være her, at det er, at for at være i live, der må vi betale med vores øjne, det vil sige, at vi må betale ved at se alle verdens grusomheder. Og alt det dårlige, som det gode, der også foregår i verden. Hvilket så også siger, at her der bliver den så også negativt ladet, fordi på trods af, at det er ligegyldigt, så er den også negativt ladet her. At det er noget, vi betaler med. Det er ikke bare en selvfølge eller en ligegyldigt som det gode, men det er... Det modsiger sig selv, ja. Det næste citat er også på side 4 herfra. Min lille søde datter, din første latter var en snappen efter vejret, en chokeret vejrtrækning. Hvorfor skal digtet være farligt? Giv mig i stedet en lænestol, jeg kan sidde og nyde udsigten i, til mytterierne i fjernsynet. Alt er i alle. Lars Skinnerbach, han afromantiserer også rigtig mange ting for at fjerne værdi fra det. Som her, min lille søde datter. Din første latter var en snappen efter vejret, en chokeret vejrtrækning. Og hvor man normalt ville kigge på den første latter fra et lille barn som noget helt fantastisk og unikt, så beskriver han det her som bare en snappen efter vejret, en pludselig vejrtrækning, som om, what the fuck, jeg er i live, mand. Og det samme bagefter siger han, hvorfor skal digtet være farligt? Giv mig i stedet en lænestol, jeg kan sidde og nyde udsigten i til mytterierne i fjernsynet. Alt er i alle. Det samme her, han siger, altså hvorfor skal det digte? Hvorfor skal jeg højlitterære ting? Hvorfor skal det være så farligt? Hvorfor skal man frygte det og ære det så meget? Giv mig i stedet en lænestol. Jeg kan lige så godt bare sidde og se på fjernsynet og se alt det reelle mytteri, der sker. Det er præcis det samme. Altså er det ligegyldigt og med samme værdi. Så har vi også kigget på de semantiske sammenhænge og konkluderet, at selvom Skinnerbach i løbet af hele digtet tager og river alt fra hinanden, så er der en semantisk sammenhæng, som går igen og som ligesom holder fast i digtet. Og det er om årstiderne. For eksempel her, vi begyndte da det begyndte at sne, vi gik tur ved stranden. Og det går igen, årstidstemaet går igen på alle siderne. Også her kan vi se på sidste side. Vi tager på sommeren og se, de fik deres blade igen. Træerne og længere hernede. Og så gik vi vel igennem et efterår igen, en vinter igen. Og den er semantisk sammenhæng med de her årstider, er det som sagt det eneste, der går igen i løbet af hele digtet. Og ligesom så vi sørger for, at vi har bare en smule at holde fast i ved det her digt, hvor Skinnerbach ellers tager alt andet og river fra hinanden. Men uden tvivl det bedste billede på digtets tematik, det er, at du tænker, det er allerede tænkt, at dværgchimpanse i lingvistisk fangenskab. Og det er, du kunne tænke, men du kunne også lade være, at det er ligegyldigt, eftersom det allerede er tænkt. Hvilket så vil sige, at der ikke er noget helt lige så meget, som der er den her tematik. Men hvorfor så overhovedet, det er ligegyldigt, hvorvidt der er et udsagn. Der kunne være, der kunne også lade være, men han har så valgt, så hvorfor overhovedet skrive digtet? Men eftersom det er ligegyldigt, så har han så valgt at gøre det alligevel. Og som Skinnerbach ville have sagt det, så er det jo sådan set ligegyldigt, om vi overhovedet afleverer. Så Jan, du skal bare være pisse taknemmelig over, for vi afleverer. Punktum.